Som en af de to værter for morgenradioen på Radio ABC hver morgen fra klokken 6 til klokken 10. Ja, jeg ved ikke. Vil du vide mere om mig? Jeg har været ansat på Radio ABC som morgenvært siden 1998, så det er snart 14 år. Men jeg har været tilknyttet radioen siden 1994, så det er cirka 18 år. Hvorfor jeg valgte det? Godt spørgsmål. Det ved jeg knap nok selv. Ej, det passer ikke helt. Jeg er gået på handelsskolen, og har taget en højere handelseksamen. Og fik en uddannelse bagefter som noget, der hedder handelsassistent, hvor jeg sad i et engrosfirma. Og da jeg sad der i 5 år, der var jeg simpelthen ved at kede røven ud af bukserne. Der gad jeg simpelthen ikke sidde på et kontor længere og sidde og snakke i telefon og tryk på computer og sådan noget. Og der var jeg allerede i forvejen, der havde jeg fået foden ind på Radio ABC og lavet noget aftenradio osv. Og havde åbenbart udviklet mig så godt til, at man på et tidspunkt tilbød mig en stilling her på radioen. Og det var så sådan lidt, du ved. Skulle man tage chancen og prøve noget, som man overhovedet ikke havde forestillet sig kunne blive et job eller hvad? Ja. Men på det tidspunkt, der havde jeg bare fået nok, der skulle jeg prøve noget nyt. Så det var simpelthen... Jeg kedede mig! Og jeg har ikke fortrudt det. Altså, jeg har altid været glad for musik. Det var lidt derfor, at jeg startede med at lave radio. Jeg startede som DJ, da jeg var 16 eller sådan noget. Så det har været noget af det der med, at man godt kan lide musik og sådan noget. Det er også lækkert at kunne spille i radioen. Men bare hele det der, altså vi har sådan meget... afslappet omgangstone her på radioen. Den går lige at lave sjov og ballade og sådan noget. Også selvom vi er voksne mennesker, så er det er sjovt at kunne møde ind på arbejde, og det hele ikke er alt for alvorligt. Så det er sgu meget. Og der er studiet på ABC. Lige nu, hvor vi har brudt ind hos Mads Hadrastrup, det er herr Drastrup. Det er mig. Han har været i Avning og siger, at der er nogle frygtelig gode pizzaer. Man kan få pizza med pomfritter derude. Mm. Altså, jeg er udlært handelsassistent, efter jeg er gået på handelsskolen, men så har jeg taget nogle økonomkurser også, men derudover nej, der har jeg ikke nogen uddannelse. Der er jo ikke nogen uddannelse, der hedder radiovært, så det er ikke noget, man kan blive udlært som.